Doesn't get much harder than this. È vero. I want to ride out from here on your Lulu Bella. We will. Jeg føler mig privilegeret. Alle muligheder ligger foran mig. Det kræver kun, at jeg griber dem og følger mine instinkter. Såsom at gøre ting i stedet for bare at drømme om det. Handling er nemlig bedre end ord. Det drejer sig kun om at træffe de rigtige valg her i livet. Og lige nu, der skal jeg bare have en cappuccino. Den splinter nye Opel Corsa. Smag for livet. Introduceres i weekenden den 4. og 5. november. Luscious, creamy, sumptuous. Wanna whip up your lips? Moisture Whip fra Maybelline gør læberne fugtige og glansfulde. I farver fra sarte til forførende. Moisture Whip med op til 66% fugtgivende og plejende ingredienser. Med vitaminer og aloe vera, der gør læberne bløde og fugtige. I alle de farver, du drømmer om. Whip up your lip. Moisture Whip fra Maybelline. Maybe she's born with it. Malteost for os selv. Jamen... Ikke noget jamen. Man løfter bare osteklokken, og så er der serveret. Uden skorper eller noget. Jo, men... Goodbye, sølvpapir. Bare på med klokken igen. Det er da for nemt. Ja, nemt. Men hvordan får vi den ind i hullet? Hvad? Det er jo det, jeg altså har sagt. Ja. Musehuller skal være firkantet. Eros Ramazzotti. Italiens superstjerne er tilbage med et forførende nyt album. Inklusiv ny duet med Cher. Eros Ramazzotti. Nyt album ude nu. Wrinkles. I hate them. Ooh. Wrinkles. Out of here. Millioner af kvinder verden over har valgt deres favoritcreme mod rynker. Anti-Wrinkle Kuti fra Nivea Visage. Tak, Nivea Visage. Gracias, Q10. Q10. Arigato. It works. Hej. Mit navn er Rajiv. Og i dag skal vi lave en sund og frisk indisk ret. Fra Pelani i India. Vi har snudt lidt. Så er den klar til at spise alene, eller som med kød, fisk eller fjerkræ. Værsgo. Der er også en anden indisk ret for frikadellen. Undskyld her. Undskyld. De kunne vel ikke fortælle mig, hvordan jeg undgår, at min bearnaisesovs den skiller? Spørg ikke hvem som helst. The Beatles? What a stupid name! Er du sulten og uoplagt sidst på dagen? Så snup et mellemmåltid fra den nye Mini-Meal-serie, som du finder på køl der, hvor du handler. Mini-Meal klarer sulten mellem måltiderne. Lidt af vaske, mindre vand. Mere af vaske, mere vand. Sådan er det også med AEG's nye opvaskemaskiner. De beregner selv, hvor meget vand der skal bruges. Eller hvor lidt. AEG. Kendt for kvalitet. Jeg husker stadig det allerførste bolsje, som jeg fik af min morfar.
Det var Werther's original, og jeg var 4 år. Jeg glemmer aldrig den første smag af det søde, gyldne flødebolsje. Jeg tænkte, jeg må bestemt være noget helt specielt. Ja, nu er jeg selv blevet morfar. Og hvad bedre kan jeg give mit lille barnebarn, end mine Werther's original? Han er nemlig også noget helt specielt. Således står Københavns politichefer som et forbillede for bekæmpelsen af narkokriminalitet. Tipper kongen. Han slipper afsted med hvad som helst. 34 anmoder om forstærkning. Det er, hvor jeg kommer fra, der er altså drengene, der er inviteret pigerne i byen. Hvad med en anden drink? Ja, hvorfor en? Skjulte spor mandag 21.20.